er taget i City 2 for at lave en påskeferiebillet. Og det glæder vi os helt vildt meget til. Så nu skal vi altså påskehygge. Traditionen tro, så er vi ude at få en feriebillet, og det er den her gang i City 2. Der var ikke noget på Rostov, så nu skal vi være her et par timer. Og Hailey, hun synger Kreis Mambo. Du er fjollet. Så har vi fundet feriebilletterne. Kom ind, Pia, så vi lige kan, der er lige musik her. Der er byens bedste feriebillet. Der er kaniner på. Vi skal i alle mulige butikker. Er I klar? Yuppie! Ja, det skal vi nok finde ud af. Man må vælge en af dem der. Det er sådan en aktivitetssæt. Selvfølgelig er der præcis den her. Kom, de ser sej ud. Så har jeg valgt, du hvad? Dinosaurer til. Selvfølgelig. Og så valgte du sådan en med enhjørning. Det var det heldigt, der lige var noget til at være med. Ja. Skal du et billede med svanen? Den er sød, hva'? Det er lidt påske, tror jeg. En svane handler ikke om påske. Nej, jeg ved det ikke. Men det er der. Prøv at få sov i spilleren. Gå ind til pigen. Nå, men det er fordi, hun er deroppe. Prøv at gå hen der. Tager du den anden mand? Tak. Ej, er det sådan en vandmelon? Det er med vandmelonsmag, ja. Venter du på pommes frites lige nu? Det er lækkert, hva'? Vi har fået pommes frites, og nu skal vi ind i køkkenet og hjem. Smager de godt? Ja, men de er virkelig. Og få kridt af. Okay? Hej. Hailey, kan du også lægge din op, Zoe? Kan du også tage en til Zoe? Vil hun have så en? Ja, hun tager bare ikke selv tage den. Eller hun vil have en lysskæde, måske. Vi har fået tandbørster. Ja. Ind til Søsterne Grene. Giraf-tandbørster. De er seje. Mhm, særligt. Ind her i Tia-butikken. Hvor tager du en billet, Hailey? Så rejs dig op, Zoe, og gå om bag køen sammen med Hailey. Tak skal I have. Husk at sige tak, Pia. Jeg fik sådan en her. Hvad fik I? Sådan en bar. Kiksebar? Det ser lækkert ud, hva'? Du siger om feriebilletten, Pia? Hvad? Den er også spiselig. Mm, og du kan godt lide dem her. Og det kan Zoe også. Hvad så, smager de godt? Og godt, nu skal vi ind i Intersport, hvor vi skal have en gymnastiktaske, står der. Er I klar på det? Mm, så du skal lige gå op her, så jeg går med Hailey hen til kassen. Gå med hen. Nu må vi se, om de tør. Det var flot, Pia. Nu er vi kommet til Føtex. Hvad skal vi have her, Pia? En juice. En juice, ja. Da, så der. Så gå hen. Jeg er lige her. Læg den op. Jeg vil gerne have en blå sæbeboble. Der er blå, orange og lyserød. Ja, så læg den op, Zoe. Hvad for en farve skal I have? Den blå? Hun vil gerne have en blå, ja. Hvad vil du have, Hailey? Vil du ikke den, du vil have? Farve valgte du, Zoe? Hårdt her. Orange, og hvad farve du? Lyserød. Lyserød.
Du ville have haft en blå, men så skiftede du mening? Fordi det var en and på, eller hvad? Tia. Det var en tia. Det er de gamle yndlingsdyr, ikke også? Ja, er det stadig rigtigt? Okay, så god begrundelse. Mangler vi altså kun bog i dag derhen, hvor man får et udgravningssæt? Ja. Mm. Også aflevere din, så ikke? Kan du gerne tage den til Zoe? Tak skal du have. Hvad, Hayley, var det en god feriebillede? Ja. Yeah. Har I fået en gymnastiktaske til alle jeres ting? Ja. Yeah. Det var meget smart, hva'? Ja, og jeg vil bare kigge jer på. Ja, du vil gerne prøve. Men har, vi lige været i Lalandia, hvor I prøvede spillemaskiner? Okay, godt så. Virkelig mange. Virkelig mange. Virkelig. Ej, hvor se, der kommer en anden bygning lige der. Ja. Hvad må det skal være til? Det ser mærkeligt ud, hva'? Ja. Tak fordi I så med på, at vi er ude og få en feriebillet. Giv os lige verdens største like. Abonner os på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Peace out.